Så mærk, hvordan hans ører de vokser og bliver større hele tiden. Så alle lydene bliver skarpere. Hvordan er det, det mærkes? Så til at starte med, luk øjnene. Der er ikke nogen svar lige nu. Du vil bare luk øjnene og mærk. Okay. Jeg kan ikke dufte til noget. Luk øjnene. Jeg skal ikke sige noget. Og så mærk, hvad der sker, når I får det her ind i munden. Godt. Den er det samme. Og det er lige så meget, som hvis I kigger på jeres hånd. Hvor mange siger ad til jeres hånd? Prøv lige at kigge på jeres hånd alle sammen. Så er det lige op foran, og så studerer lige jeres hånd lidt. Altså, det er en del af jer, ikke? Jeres hånd her. Alt det, I kommer til at se nu, det er også en del af jer inden jer. Vi skal bruge nogle tænder, og to tænder, det synes vi jo er nok. Og tænder, de bevæger sig rundt i rummet. Det er nogle lidt særlige tænder, det her. 3, 2, 1, nu. Vi skal finde spyt før. Nej, tak. Skal vi lige klappe? Så rækker jeg hånden op, så klapper vi. Så har vi lige et interview. Hvordan gjorde I? Altså, hvad skete der? Hvordan kunne det lykkes for jer lidt først? Hvordan kunne du gøre det så hurtigt? Man er god til at lytte. Nummer to. Anden plads. Min mor er altid af mig. Så jeg kunne hilse videre, hvis hun skulle ud på mit værelse. Så du kunne høre, hvor din mor gik rundt i lejligheden? Ja, så derfor gemte jeg mig under dynen, hver gang hun gik over på mit værelse. Råbte jeg mig rød op. Jeg ser, hvor du blev god til at rode, og du blev god til at lytte. Ja. Det er to gode kvaliteter. Må vi høre anden part her, anden pladsen her? Har I noget at kommentere her til Sports News? Du var mad med Patrick, og var det en smart ting? Så I var hurtige. Ja. Fordi Patrick var hurtig, så fik du ligesom, du lå i slipstrømmen af Patrick. Ja, det var tæt race. Det var tæt race, simpelthen. Så. Okay, super. Vi giver hinanden en stor hånd. Well done. Flere kommentarer? Det er ting, vi skal huske for at gøre den ting godt spil. Ja. Mavesyre. Det er jo det, som I skal til at tænke over nu. Hallo? I skal nemlig tænke over, hvordan kan vi lave i grupper et spil med forskellige dele af fordøjelsen. Så det var en rigtig god forhindring. Ja. Der skal nogle ekstra forhindringer ind. Luft talte vi om i går. Luft må ikke komme ind i spiserøret. Ja. Så nogen kunne være ondt luft, ikke også? Ja. Man kunne også lave sådan noget tyktarm eller tyktarm. Jamen, det er jo det, som Patrick sagde. Så skulle man stå 5 timer, fordi man er 5 meter nær. Og så skulle man lave 2 timer benene, og så skulle man lave det kravlige. Der er nogle super idéer. Noget, som vi skal gøre. I kan huske sidste gang, der havde vi præmier, eller priser,
for nogle bestemte ting. Der var 5 forskellige, ikke også? Vi prøver at tænke på, hvad gør, at det her spil er et spil, og hvad gør det til et godt spil eller til et dårligt spil? Prøv lige at, jeg tænker, I kunne sidde og snakke om det i 2 og 2, og I får lige 5 minutter til at snakke om, hvorfor er det et spil, og hvilke præmier kunne man dele ud til spil? Forstår I, hvad jeg mener? Altså, hvad gør det til et spil? Fordi det kan også bare være en leg. Man kan sige, nu er jeg en tunge, og så hopper jeg afsted. Men det går ikke ud på noget. Okay? Vi prøver at snakke sammen. 5 minutter. Hvad er det, man siger?